Halløj til gutter og gutinder, og velkommen tilbage til Crusader. Nej, Crusader Kings. Jeg ved ikke, hvorfor jeg hele tiden har så meget bøvl med den titel. Jeg aner det faktisk ikke. Overhovedet ikke. Men sådan det. Men vi kom fra at faktisk ikke gøre så meget. Vi fik lidt mere land herhen, ikke? Sådan rigtig noget vigtigt. Ah, for fanden. Lad os bare angribe ham der. Indtil det dumme angreb, inden vores her ligesom er stor igen. Vi angriber det her, lige så snart vi faktisk har en her nok, der kan svare til ham her. Så er ham her, så sind jeg faktisk gør mig for klog. Den er på 1520. Okay. Manchester City more and more intimate with them, blah, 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 blah. Stay put them white. Ja. Okay, så bliver vi modige. Fedest. Ja. Så vi har to sønner nu. Og åbenbart en søster. Now we know. Ham her, han bliver kongen af Danmark. Eller bliver hun teknisk ikke kongen, fordi hun er... Eller, hvad er hun indtaget? Ja, hun er i hvert fald ikke kongen. Hun er noget andet, men jeg kan ikke helt se, hvor fanden det står henne. Nej, jeg kan ikke se det. Kan være, jeg kan se det herinde. Et eller andet sted. King of Denmark. Okay, det burde stå der. Jamen, jeg ved ikke, hvad hun er så. Hun er nok en lord eller sådan noget. En herre. En herre. Mhm. Hvordan går vores plot herinde? Ja. Så han døde, åbenbart. Så drengen han døde af naturlige årsager. Okay. Nå, men hvem kan vi så dræbe? Hvem er ham der? Kender vi ham? Hvem er ham der? Jeg ved ikke, hvem nogen af dem er. Ja. Skal vi bare dræbe ham her? Kan han lige mig? Han er ligeglad. Åbenbart. Ja. Ja, vi kan jo ikke rigtig gøre noget, før vi ser lidt mere klar. Så sådan er det. Hvad så? Hvad er det? Ja, lad os bare gå i krig. Jeg ved ikke, hvem du er i krig med nu. For fanden da. Selvfølgelig er det lige dem, jeg altid gider i krig med. Og nu gider du overtage landet. Jeg kan sgu ikke lide dem her mere. Jeg håber fandme, jeg får et land mod det her. Altså heldigvis, at vi ikke, at det er heldigvis, at vi ikke gik i krig med nogen her. Vi vil ikke have vundet den her kamp. Nu kan vi bare komme sådan til sidst og sige, yay, vi gjorde noget. Fuck ja. Yeah. Sådan. Så skal vi bare belejre det her. Så har vi vundet. Jeg kan ikke lige han får alt det der. Ham der, Jorvik. Jorvik. Nå, jeg tror, det var det her, han tog. Nej, var det ikke? Jo. Nå. Det store problem, det er, at hele min store her, den er faktisk herhenne. Så det gør ikke så meget. Jeg kan ikke gøre så meget, hvis der kommer krig herhenne. Det tager for lang tid. Det er alligevel 4.000 mand, vi har herhenne, som ikke kan komme derhen. Mhm. Så we went bare igen. Spændende. Stort set spændende. Hvem kan vi så hvem kan vi dræbe, som vi får noget mere land? Ham der Jorik, han har en datter. Det kan jeg måske ikke, eller hvad? Arrange marriage. Det kunne jeg så ikke også noget som helst. Okay. Fair nok. Fate smiler upon me, man var... Hold op, han gør sgu da alle gravide lige nu. Eller, han sgu. Han gør så kun sin kone gravid, mand. Han gør han fandme over tit gravid lige nu. Se, vi får ikke en skid. Ham der, han overtager det hele. Det kan jeg ikke lide. Mhm, nu er det Marshall, så det skal være en kriger.
du er god, og han kan lide mig. Så det er perfekt. Det er bare perfekt, os. Hvem vil du nu krige med? Nej, du er ikke den samme. Du er helt deroppe, og jeg faktisk er ligeglad. Ja! Hvor mange soldater har min herinde, selvfølgelig? 145. Ja. Det er i hvert fald ikke lige den store her, vi har herinde mulighed for. Kan vi ikke bare... Kan vi bare ikke krig med ham her nu? Kan jeg lade min herre frem? Altså... Vi kan jo lige så godt gøre det nu, hvor han er svag. Godt, så vil jeg vende den krig der. Ja. Jeg tror ikke engang, vi får landet. Det er det værste af det hele. Jeg synes bare, det er bedre end at... Lad ham, min fine ven her, tage over det. Eller overtage det. Jeg fucker lidt op her for tiden. Ja. Ja, nyt barn. Nu har vi tre børn. Hvordan ser det egentlig ud med valgværket? Skal lige huske, hvor det er. Du er ikke her. Ja. Okay, det er stadig vores søn her, der bliver valgt. Good. Hvis vi også kunne erklære krig her, kan vi så ikke. Aha. Ja, han overgiver sig ikke endnu. Simpelthen for dårligt. Ej, han må jo snart gøre det. Hvad har vi ellers, vi kan sådan rigtig gøre? Vi kan lige sådan tage den her væk, fordi igen 3.000 mand, der ikke gør noget. Det er ikke så stor grund til at have dem. Jeg kan godt lide, at der kom flere folk ind i den by der. End der var før. Før var det kun 500, nu er der 800. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer, men gå med det. Bare gå med det. Jeg tror, det bliver svært, den her mørkblå ind. Hvad? Han synes okay om mig. Arranged marriage. Nej, en datter har han ikke. Nej. Eller... Okay, hun har en mand, så det er lidt lige meget om. Okay, my body, bla bla bla. Vores mand er ved at blive gammel, så han dør nok snart. Sådan det. Gammel er han nu indtaget. Han er 52, så han er rimelig gammel nu. I den her tidsalder. Så... Nå ja, vi kan overtage det her. Det vidste jeg da godt. Det havde jeg set på det samme. Og for pys. Den forste mans. Selvfølgelig, vi kunne overtage det fra starten af. Yay, for fanden, Kevin. Nå, vi har for meget. Vi har for meget land igen. Gud, nu er vi nødt til at give noget land væk. Vi skal herind. Vassals. Så... Hvorfor du er i fængsel? Nå, det er... Du får så ikke land, mens du er i fængsel. Gør sgu ikke rigtig noget for mig. Du kan lige få noget land. Noget land. Sådan. Okay. Du kan lige få noget mere. Grand. Including. Ja. Sådan her. Meget bedre. Nå, vi er åbenbart blive rimelig gode inden for det her. Eller hvad? Jeg synes bare, den har fjernet det hele herfra. Nå, det er fordi vi er syge. Okay. Ah, så kan vi ikke gøre så meget. Åh, ja. Nå, hvad er din drøm nu? Penge. Penge. Ja. Okay, we are igen. Videre igen. Hmm.
Hvem kan vi ellers angribe? Ah, okay, jamen, det er nok dumt. Rigtig dumt at gøre. Kan vi angribe? Nej. Ham der kan vi angribe. Ham angriber vi. Så vil vi have det der. Inden jeg gør det, Kevin. Inden jeg gør det. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde Kevin der. Det passer ikke så godt sammen der. Inden jeg vil gøre det, så vil jeg lige tjekke ud, hvor stor hans her er. For det er... dammit. Okay, 1.800. Ja. Er det bare sådan i alt? Jeg tror, det er i alt. 1.866. Det er der. Så... bare for at spørge dumt. Hvor meget kan vi ligesom få op at køre herhenne? Sådan pjat spørgsmål. Fordi at vi kan ikke få vores her herhen hurtigt nok til at kunne gå i krig. Og dem herhen, hvis de får få, så taber vi bare. Det er jo ikke rigtig en god fordel alligevel. Så kan vi lige så godt bare lade være. Hvad med dig? Hvor stor er din her? Jeg vil gerne have noget land. Du kan godt lide mig, det kan jeg ikke lide, så. Hvad med dig? Kan du lide mig? Du kan ikke lide mig, så er jeg ligeglad. Okay. Ja, der angriber vi. Bum. Det klør war. Jeg vil have det der. Bum. Totalt ligegyldigt område, men det er bedre at gøre et eller andet. Det giver ikke rigtig mening, men gå med det. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Vi gider overtage noget. Det er så bare ikke sjovt. Og det her bliver en nem sejr. Der er jo næsten ikke soldater i forvejen. Men igen, vi har kun 1000 soldater heroppe, så vi... det var godt, vi ikke valgte at gøre det på en anden måde. Haha, eller ha. The fools fight among themselves. Ja, okay, det er jo fordi, der sker et eller andet herhenne i... det må være. Er det ikke østen, vi kalder det her? Okay. Har vi ikke nord, syd, øst og vest? Det er så dårligt, det er lort. Der må der være et eller andet. Er der et kompas? Altså, det her, det er Norden, det ved jeg. Så det, jeg tænker på, det er Østen, man kalder det. Eller det andet... ja, for... ikke gå med det, fordi det passer nok ikke. Så, ja, Kevin, han siger ting, han ikke aner en skid om. Yep. Jeg aner overhovedet ikke noget om det der. Jeg mener bare, det hedder Østen. Ja, det kan godt være, det er Syden, men jeg synes, at Syden, det er noget helt andet. Mhm. Skal vi bare lige overtage det en gang til, og så har vi vundet den fine krig her. Perfectus. Jeg kan godt lide, han er... nej, han er en lille konge. Altså, han er ikke rigtig en konge, men han kalder sig selv kongen. Yes. Fair nok, vel? Kan vi angribe dig? Ja. Okay. Vores søn... det var min telefon, det beklager. Det var... lidt uprofessionelt igen. Jeg glemmer altid lige at sætte den på lydløs, så jeg håber ikke, I kunne høre det for slemt. Nå, men åbenbart vores lille søn, vi kalder ham Bo. Vores lille søn Bo, han kan godt lide at slås, så vi kan enten sige, ja, det er sgu gode nyheder. Ja. Jeg tror, vi tager den her. Vi synes, det er fint. Ja. Nå, der er nogen, der skal have en guardian. Det kan jeg måske ikke gøre, eller hvad? Nå. Ja. Så sendte vi lige endnu en af vores stewards. Nej, hvad hedder det? Marshals. Så vores krigsherre, jeg ved ikke. Militærchef. Har sendt i fængsel igen. Ja, vi er åbenbart gode til dem. Ikke spørg mig hvorfor. Den der skulle vi altså starte hernede igen. Hvad så med penge? Hvorfor kan jeg give ham en guardian? Ja, det er meget lige nu.
Nå, vi har vundet. Det har jeg ikke engang opdaget. Kevin. Nu har vi for meget land igen. Jamen, den her kan vi lige fjerne lidt. Yes. Så er så et lille område derhen. Vi ved ikke rigtig hvorfor, men vi har det bare. Nå, hvem fanden vil have land igen? Så ja, det er mig selv. Okay. Det er nok ikke... Det giver nok ikke så meget, at jeg giver mig selv ting. Det hjælper sgu nok ikke skid alligevel. Du får... får noget om land. Jeg synes så min søn her, han fortjener sig noget land. Hvor gammel er han? Han er 3 år, så han kommer til at styre et land allerede. Man kan lige så godt forberede dem sammen. Det går. Jeg ved det. Det er et perfekt tidspunkt. Det der, ja. Bum. Sådan. Ah, ja. Men jeg bim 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 bim. Hvad kan vi så gøre? Nå, det er derfor, det lagger lidt. Ja! Det er de tænder, men sådan det. Kan vi angribe dig? Det kan vi så ikke. Kan vi angribe dig? Det kan vi faktisk godt. Det må vi overveje. Gamle er vi indtaget? Vi er 54. Måske skal vi lige lade os her begynde at gøre sig klar igen. Hold kæft, jeg bruger den hele tiden jo. Ja. Ja. Rank. Du får ham der som mester. Bum. Godt. Nej, hvor er du hen? Okay, så min spionmester skal dernede. Det er godt at vide. Godt at vide. Selvom han ikke kan lide mig. Det er så ikke mit problem. Jeg synes ikke, jeg satte ham derned. Sådan der. Meget bedre. Lad mig se. Train troops. Gør det heroppe. Har vores... jeg tænkte på... Det herinde. Hvorfor har de så få? Det er jo for fanden da. Det er jo ingenting, det der. Ikke bare lige se, hvor mange vi havde. Det er jo ingenting. Det er jo ikke engang 100 soldater, vi kan tilkalde fra vores folk. Er det fordi, de bare ikke kan lide mig? De kan fandme ikke lide mig. Godt at vide. Så det er ligesom et problem. Når de ikke kan lide mig, så kan de fandme ikke lide mig. Så jeg synes ligesom, vi skal lave lidt lov her og sige, at de fandme skal give mig nogle soldater. Lad mig se. Nu skal jeg lige se... Levis... Er det den her? Aha... Ja... Jeg prøver bare at kigge om... jeg kunne tvinge dem til at give mig nogle flere... folk... Levis... Er det ikke Levis, de hedder dem her? Jo, Levis. Ja. Church level Levis. Large. Ja, hvorfor ikke? Godt. Skal vi se, om det gjorde lidt om på det her? Jeg er overhovedet ikke på den. Fuck. Nah. Ja. Aha. Så kan det være, at vi kan få lidt flere... Overhovedet ikke. Jeg håbede bare. Jeg kan ikke lide ham, han er så tæt på... Hold da kæft, mand! Dude! Det er jo enormt! Okay, det er nogle store stykker, jeg tænkte bare, der var masser af små, det der var enormt jo. Ej, det er jo ikke mindre på grund af det, men stadig, come on! Altså, det er garanteret sådan næsten 10.000 soldater, vi snakker om herinde. Jeg skulle ikke undre mig. Faktisk ikke. Det er faktisk imponerende.
Jeg regnede med, at det var 10.000 eller sådan noget. Det var fucking 3.000, vi snakker om. Det er da jo utroligt. Jeg regnede med noget mere. Nå, nå. Vi tænker stadig på England herhenne. Vi vil have overtaget det hele, jo. Men jeg tror faktisk også, det var det for den her gang. Så jeg håber, I fandt videoen underholdende. Hvis I gjorde, så tryk på ledeklam. Hvis I gengivet film, film, så tryk på mere klam. Husk at trykke på D-klam. Det var simpelthen meget pris på. Og det var vist bare det hele. Ses så gang alle sammen. Og farvel. Hvis det er racerspil, så er det nok enten Forza på Xboxen eller Playstations. Hvad fanden hedder du? Gran Turismo. Det er så ikke bare... Kroner tror jeg, hvis det koster 200-300 kroner. Jeg er ikke 100% sikker med prisen, men jeg tror, hvis det er deromkring. Deluxe-udgaven koster vist 300 kroner, cirka.